Kom, Morten. Du skal være på min YouTube. Kom. Vil du ikke? Kom. Vil du ikke med? I skal følge Morten Simonsen på YouTube. I skal følge mig og ham. Indtil om nogle år eller sådan noget, hvor vi har lavet en YouTube-kanal sammen. Skal vi det? Det skal vi da have lavet. Okay. Skal vi? Jo. Og lille Milo skal også med. Milo. Milo. Bish. Og han lægger os over. Det er lige meget. Det er lige meget. Og jeg har Armin-stil. Det er Armin-stil. Langbukser og shorts, det er Armin-stil. Lær det. Hvorfor skal du se dit øje? Det er... stil. Hvor mange subs tror du kan få på det der? Det ved jeg ikke. Men det er med ham her. Du ved, hvad du stadigvæk optager. Hvad? Du optager stadigvæk. Der er så også kun gået 2 minutter. Der skal gå så lang tid. Det er lige om lidt. Hvordan laver man armen, Fies? Shabab! Shabab, det har jeg. Det har vi fra armen. Det er sådan, han laver. Er det armen, Fies? Næsten. Det er det PewDiePie. Det er PewDiePie. Ja, jeg ved ikke. Du må da se den falske PewDiePie. Baby. Undskyld, YouTube. Det er lige meget. Farvel, YouTube.